det vi skal, det er, at vi skal konkurrere i, hvem der kan stable kopper på kortest tid. Ja. Bagefter så skal vi spille noget andet. Vi har allieret med nogen, der har udstyret med kontakterne til de her stødarmbånd, vi har fået monteret her. Og jeg kan ikke huske, hvem der er hvem nu. Okay, er det her på tid, Morten? Jeg tror, det går mere op, fordi man har briller på. Okay, det er det, jeg har min. Den, der har min. Stop, det går! Min er der! Okay, er du klar? Nej, det er jo det her. Jeg taber alt det her. Hold da op, mand. Er du klar? Okay, ja. Er det på tre? Ja, tre. Jeg går lidt op, jeg kan også godt lide det på en eller anden måde. Ja. Nå, så er det tid til straf. I må ikke trykke nu, altså, jeg tænker bare, jeg ved ikke, ja, om hvilke straf vi skal have heroppe. Okay, det er fint! I må ikke trykke. Jens, no! Ikke nu! Okay, vi skal... Det er lige det, din narcissist. Yes! Du okay. Tager den, du tager resten. Vi skal lige have en af de yndige, fordi vi skal lige have hentet kostmæger, fordi jeg... Ej, jeg svinder. Vi er nu sidde helt i første fjord. Skal vi lige teste det? Nej, kom nu, kom nu. Det vi skal... Min puls, den er... Den er høj! Jeg tager terning nu. Jeg stopper. En gul! Hurra! Stop med at hoppe. Jeg tæller min puls, altså. Du må ikke hoppe, så jeg så taber dig. Ja. Du skal lige vente. Jeg rykker lige på plads, ikke? Åh, nej. Du gør det lige. Okay. Jeg ryster. Okay, jeg tager en gul. Må man ikke tage den øverste? Nej, okay. Prøv lige at vente, vi skal lige have en chance. Du får en chance, hvor du skynder. Prøv at få den. Jeg vil gerne have den her af. Ja, tak for, at I gad deltage.
Nej, satan!